Hej alle sammen, mit navn er Ghost Cooper, og jeg er på date. Nå, det første punkt på vores lille søde date her, det er, at vi skal have bilvask. Woo! Det er det. Og ja. Wow. Lækkert. Yeah. Men lidt det Brøndbys farver. Wow. Åh. Må vi lige hurtigt få et fint kig på, hvordan du ser ud, Hector? Men hvorfor er jeg våd? Det er mig. Okay, jo. Og prøv at se, jeg kan slå ham en gang til så døren. Selvfølgelig kan det dø. Nå. A few moments later. Kan du ligge det? Åh, forresten, vi blev efterlyst her. Hector har Titan. Hector har Titan, altså min kæreste. Jeg kan ikke lade det nu. Okay, nu. Okay, Hector. Vi skal planlægge, hvor vi kommer ind, så længe politiet ikke opdager det. Okay. What the fuck? Politiet opdager ikke noget. Hvor er det? Det er der derovre. Ja. Vil jeg hvad? Hector, Hector. Prøv at gå i, prøv at se, så du kan se vores hoveder. Du ved. Altså prøv at se på mig. Woohoo, baby. Rock and roll it. Nå. Ja, sikker med. Kan du komme ind? Det ved jeg ikke. Prøv at se mit... Kan du se mit ansigt? Ja, seriøst. Ikke så meget. Nej. Kiggelem. Okay. Lige meget. Vi rykker. Okay. Det synes jeg kommer ind af. Jeg skyder politiet. Okay. Der er to. Hvor længe jeg skyder? Forsigtigt. Kan jeg ikke, du skal op her. Go. Nå, de kommer. De åbner døren. Der. Vent til en helikopter til at svære. Vent lidt. Der. Fedt. Nice, hva'? Vi skal have den der Titan der. Der. Hvad så, Hector? Jeg kan ikke se noget. Hold os herovre. Der. Go! Okay. Den der Titan der. Det var mig, Hector. Kom til at sende mig til. Au! Okay. Er I klar? Woo! Jo! Okay. Wow! Flyv, Hector, flyv! Okay, vel. Er der skår? Bare begynd at køre, okay? Jeg kører! Kør! ingen skarpe vendinger.
Jeg vimmer, så jeg ved ikke, hvor vi er på vej hen. Oh shit! Prøv at flyve opad. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Wow! I vandet! Hjælp mig! Hjælp! Kig op! Jeg ved ikke, hvor der er. Ja, jeg ligger hernede. Jeg ved ikke, hvor der er, P. Nå, der er du. Okay, jeg kommer. Hallo! Jeg får en redningsplan her. Jeg kommer. What? What the fuck? What the hell? What? Dejligt langt væk herfra. Okay, skal vi svømme ud til land? Ja, jeg var fine. Nej. Prøv så på den der Titan, ikke? Den er der bare. Hvordan kan den stadig være der? Fordi den kan. Jeg har lige fået en sjov idé. Det har jeg også. Nu er jeg helt til hop på. Kom du, Hector, hjælp mig! Kom nu ind, kør ind på lufthavnen. Og jeg kan se dig, her, du sidder fast. Herovre, kom nu! Nå, flyver her, kør her. Bare kom over til mig! Åh nej. Kom nu og hent mig! Okay. Jeg løber! Yeah! Og der er du. Yeah! Og der er du. Kom, P. Skrid med jer! Mig der! Ah! Ja, kom. Ja. Ah! Ja, kom nu, vi har ikke tid. Kom nu. Okay. Kom on nu. Estelle! What did he? Vi lander her. Okay. Yeah. Og når vi er ved at dø, ikke, så hopper vi bare ind i den her. Jeg ligger! Så skyder vi. Skal vi skyde? Ja. Så skyder vi efter politiet. Okay! Og pas på, at du ikke falder ned. Au! Nej, du gik ind foran mig! Vi er samlet her i dag, fordi Bananaman er død. Undskyld. Undskyld! Det der! Det er ikke Bananaman. Er det der en død mand? Er det en død mand? Det der. Hey, kig på mig. Ja, det er det. Det er ikke Bananaman. Det er en dårlig efterligning af Bananaman. Derfor skal vi spare til ham. Det var ikke dig. Undskyld. Det var ikke dig. Undskyld. Dumme Bananaman. Du er Banana Kiss. Nej! Banana Kiss! Nej! Nej! Den kommer egentlig hjemmefra. Det ved jeg ikke. Sådan der. A few moments later. Hey, du, dit hoved. Ja, den forkerte vej. Okay. I hope you guys enjoyed this video. Please leave a like and comment. Hey! And as always, don't forget to subscribe. Yeah! Okay, jeg skal hjem. Hej hej.